Jonas Dahl, du er tilbage på trænerbænken her på søndag mod Hvidovre. Et hold, vi har mødt tidligere på sæsonen tilbage i august måned, hvor vi spillede 0-0 her på Montjas Park. Rent spillemæssigt, er det så det samme Hvidovre hold, vi møder her på søndag? Oh, nej, det vil det nok ikke helt blive. Jeg ved, de er rendt ind i en hel masse karantæner og også noget skade helvede derovre, så det bliver nok ikke helt det samme, i hvert fald ikke det samme hold. Det kan godt være, at de på mange måder kommer med det samme udtryk, og de gerne vil spille på samme måde, men det bliver i hvert fald ikke helt de samme spillere. Så vi sidder sådan og prøver at lægge puslespillet op nu i forhold til, hvordan at vi skal tilgå den her kamp. Og nu snakker du selv om, at de må undvære nogle folk. Det må vi jo også i form af James, skal samles med Canadas landshold, og så Dennis Sø, som har karantæne. Hvad kommer det til at få af betydning for den måde, vi gerne vil spille fodbold på? Jamen, først og fremmest så får du den betydning, og så er der nogle andre, der får chancen. Og det har både jeg og de også glædet sig til, og men det er jo ikke det, vi allerhelst vil. Vi vil allerhelst spille med det hold, vi på dagen tror er det bedste. Og så tror vi på, at når det er, at vi er nødt til at skifte, som vi er det her, på det her tidspunkt, fordi at James, som du siger, er med i landsholdet, og fordi jeg har fået en karantæne, jamen så skal vi tro på, at dem, som vi har derude, de kan gå ind og gøre det lige så godt, og måske endda en lille smule bedre, fordi nu de sidder derude så lang tid, og har optjent så mange kræfter, og også glæde over, at nu endelig får lov til at komme til at spille, at det kan forhåbentlig blive en rigtig, rigtig positiv historie for alle parter. Så glæder vi os lidt til at se, hvordan at vores bredde truppen også kommer til at betyde noget her, når vi skal spille mod Hvidovre. Og hvad er det så for et udtryk, vi som hold skal komme med på søndag mod Hvidovre for at tage 3 point med derfra? Nå, men altså, jeg synes egentlig, vi svarede meget godt igen, da vi spillede over i Lyngby. Jeg synes egentlig, at den kamp, den viste meget godt, at vi har også et væsentligt niveau, når det skal være. Jeg synes egentlig, at vi går over og spiller en rigtig, rigtig voksen kamp, og det udtryk kunne jeg godt tænke mig at tage med til videre, altså hvor det er, at vi både kontrollerer kampen, men også spiller no-nonsense fodbold, sådan at vi ikke på nogle tidspunkter i kampen og på nogle steder på banen gør os ualmindeligt sårbare. Og der synes jeg, at vi var rigtig gode til i Lyngby at tage sådan temperaturen på kampen. Altså hvad er det lige, vi skal nu? Kan vi spille med lidt højere risiko nu? Eller er vi nødt til at spille med lidt lavere risiko nu? Og der synes jeg, at spillerne ramte et fantastisk godt niveau i Lyngby. Og kan vi tage det med til videre også, jamen så tror jeg, vi har noget at komme efter derovre også. Tak for det. Velkommen.